Det sidste punkt i det her eksamensspørgsmål, det er, at I skal fortælle om det forsøg, I lavede med Archimedes lov. Og der var jo to delforsøg. Det ene, det var, der skete ikke så meget, kan man sige. Der tog I et lod og hængte i en kraftmåler, og så tog I et glas med vand, og så sænkede I lodet helt ned i væsken. Og så kiggede I på kraftmåleren. I kiggede på kraftmåleren, når den var helt over vandet. Og så kiggede I også på kraftmåleren, når løjet var nedsunket i vand. Og den gruppe, jeg lige kiggede på, viste kraftmåleren 1,9 newton, når løjet var over vand. Og når løjet var nedsunket i vand, så viste det 1,6 newton. Og forskellen skyldes selvfølgelig den opdrift, der er fra væsken. Og det vil sige, at opdriften på lodet, når det er helt nedsunket i væsken, det var 0,3 newton. Og her kan man se billedet af opstillingen. Det forsøg 2 var der lidt mere gods i, om jeg så må sige, fordi der skulle man lave mere end én måling. Så der gjorde I det, at I satte et glas med vand på en vægt, og så tog I et lod, og så sådan, som var bundet op på et stativ, og så sank I det stille og roligt ned i små bidder, ned i væsken. Og så noterede I ned, så man kan jo aflæse, hvor meget væsken, altså det er jo en målebærer det her, altså man kan jo aflæse, hvor meget volumenet ændrer sig, så man kan se, hvor meget nedsunket volumen der er. Så noterede I ned, hvor meget ændrer massen sig, kontra hvor meget har volumenet ændret sig. Så det gjorde man så med et vist antal målinger. I har selv journalen, så det er jer, der ved det. Så lavede man en graf, hvor man havde volumenændringen ud af x-aksen og masseændringen på vægten der ud af y-aksen. Og det gav en ret linje, stort set. Man fittede i hvert fald til en ret linje, og hældningen af den, det er så væskens densitet. Det kunne vi jo lige prøve at se, om vi kunne forstå. Så det har jeg skrevet op her. Hvad er det, der sker? Ja, det er klart, når man sænker løjet ned i vandet, så kommer der en opdrift på løjet, som er lige med væskens densitet gange den fortrængte væskes volumen, og så gange g. Det er Archimedes lov. Så siger Newtons tredje, det skyldes jo, at væsken trykker opad på løjet. Men Newtons tredje lov siger, at hvis væsken trykker opad på løjet med den der kraft her, jamen så må løjet trykke nedad på væsken med den samme kraft. Og det er klart, når der bliver trykket nedad på væsken med den samme kraft, det er jo en ydre kraft. Det registrerer vægten jo hernede. Det vil sige, at vægten måler, den måler jo selvfølgelig det, som væsken vejer, men så måler den også den masse, som den der ekstra trykkraft repræsenterer. Og sådan en vægt, hvis man stiller sig på den, så trykker man jo med tyngdekraften, så når den oversætter det til et vist antal kilo, så dividerer den bare med g, ikke? Fordi den regner med, at den der trykkraft er lige med masse gange tyngdeacceleration, fordi der skyldes tyngdekraften, ikke? Så når den skal oversætte det til en masse, så siger den bare, at det er så trykkraften divideret med g, ikke? Så i det her tilfælde, så kommer der den der ekstra trykkraft, som er lige med opdriften. Så vægten måler, eller vægten vejer væskemassen plus opdriften divideret med tyngdeaccelerationen. Og opdriften, det så kan vi jo bare sætte ind, hvad opdriften er. Og nu siger jeg opdriften, men det er jo i virkeligheden den nedadrettede kraft fra løjet på væsken, ikke? Men den er bare lige så stor som opdriften. Nå, men den er jo så ro gange volumændringen gange g. Og det skal man så dividere med g, jamen så forsvinder g. Så det som vægten vejer, det er væskens masse plus ro gange volumændringen. Og hvis vi så plotter ændringen i masse op, jamen væskens masse har jo hele tiden vejet det samme, så det der, det er en konstant.
Så det, vi i virkeligheden plotter op, det er rho gange delta v, ikke? Så det er det, der står her. Så vi plotter rho gange delta v op, så, altså så delta m er lige med rho gange delta v. Så det her, det er den relation, der gælder. Og der kan vi se, det er y er lige med a gange x, hvor det der, det er hældningen. Og y, det er delta m, og x, det er delta v. Så når vi laver den her graf, så må hældningen være lige med densiteten af væsken. Og hvis vi går ned og kigger på de data, som der nogle af jer, der fik, så kan I se, at det passer rigtig godt. Her der står der 1,01 gram per kubikcentimeter, og det er så, det er så vandets densitet, og det er jo spot on. Så det var fint. Og så jeg har også set nogle andre grupper, der ikke fik helt så fine resultater, men det er jo, resultatet er jo ligegyldigt. Det er mere, om man kan fortælle, hvad der foregår.